Rynkeby Foods modtager sine forskellige råvarer fra store plantager over hele verden. Kvaliteten er altid i top, så produkterne altid lever op til Rynkeby-navnets lange tradition, om kun det bedste fra naturen er godt nok. De pressede råvarer transporteres med skib og med lastbil til Rynkeby Foods. De forskellige ingredienser, der giver den gode smag, blandes nænsomt og smagskontrolleres, inden det tappes i de færdigtrykte emballager. Det færdigtappede produkt måles på en lang række kvalitetsparametre for at sikre, at et produkt fra Rynkeby Foods altid lever op til den højeste standard. På årsbasis producerer Rynkeby Foods 130 millioner liter juice og saft. Det svarer til 15.000 liter per time hele året rundt. Rynkeby Foods årlige produktionsvolumen er ca. 120 millioner enheder. Et højteknologisk højlager sørger automatisk for at finde de varer, der knytter sig til den enkelte ordre. Højlageret har plads til 15.300 europapaller og kan i gennemsnit ekspedere 130 europapaller per time. Rynkeby Foods råder over 8 egne lastbiler, der distribuerer produkter til hele Danmark. Da dette dog langt fra er nok, anvender Rynkeby Foods også ekspeditionsfirma, så vi samlet set kan sende 25 træk afsted per dag. Rynkeby Foods og Jopolarket er den 15. største juiceleverandør i Europa.